Grunden til, at vi så er her, vi opfinder forskellige instrumenter, som kan stå ude og måle hele året rundt. Vi har lige hævet en op her den anden dag, der har stået i 8 meters dybde og målt på det hver 10. minut hele året rundt. De her undervandsinstrumenter, som står og samler data ind, de står normalt kun i et punkt, så man kan have noget måske i 10 meter, noget i 1.500 meter, noget i 500 meters dybde. Og det vi så har udviklet sammen med studenter, instrumenter, som kan vandre op og ned selv. Hvis man forestiller sig, at man måler temperaturen i overfladen, lige i overfladen, så er her måske 6 grader i overfladen nu. Men når man kommer 10 meter ned, så er det minus 1,8 grader. Når man kommer 100 meter eller 200 meter, eller 400 meter ned, så er det måske 6 plus grader. Så vi er nødt til at kende de der lag, hvor ligger de henne. Det er det, man kalder et profil. Det vil sige, at man måler et eller andet hele vejen ned, så kan det svinge. Men der er sådan nogle krøller på de her profiler her i vandsøjlen, som vi ikke helt kan forstå. Vi tror, det er noget med, at der kommer noget vand ud under glas, og at det vand det måske fryser. Og så vi danner egentlig is under havets overflade, som kommer op. Og det kan ændre på temperaturen. Men det kan ikke rigtig ændre på salten dernede, fordi det er jo sådan nogle undersøiske små iskrystaller, som vandrer op i vandsøjlen, indtil det møder 0 grader, og så smelter det. Så det er lidt et puslespil, og når man er ude i felten her, så er det jo dyrt at være hver dag, så vi samler bare alle de data ind, vi kan. Man kunne forestille sig nu med nogle af studenterne, vi har med, der har udviklet udstyr, at vi kan få dem sat derinde i bunden af fjordene, og så få bedre fornemmelse for, om det de der underlige blandingsting, om det sker kun om sommeren, eller om det er noget, der kommer om vinteren. Så det er ret kompliceret, fordi vand er vand, men man kan bruge vand som markør, fordi det har i sin struktur, i sine molekyler, der vejer det lidt forskelligt, så vi kan skelne forskellige slags vand. Det nye, vi har gjort i år, det er at prøve at invitere folk med, som kigger på DNA-stumper, altså små stykker DNA, der flyder rundt om i vandet, og måske kan vi bruge dem som markører.